Mallebrok er død i krigen, filion gong gong, en dingelingeling. Mallebrok er død i krigen i 1864. I 1864, i 1864. Mallebrok er død i krigen i 1864. God aften hjemme i stuerne. Mit navn er Stefan Oppenheimer, og jeg er filmkritiker. I aften har jeg en rigtig god bid med til jer fra Mexico. Det er en bodykomedie, hvor de to hovedpersoner, Chuyin Venegas og Cornelio Barraza, tilsammen er sangduen Los Jilgueros de Rosarito. De drager ud på eventyr, og der venter sig noget af en tur, kan jeg godt love jer for. Jeg vil heller ikke have noget imod at hoppe i en sauna med de to flotte fyre. Umiddelbart er det her, hvad jeg vil kalde et mexicansk bud på en dogmefilm, i den forstand, at den rigtig kommer under huden på karaktererne. Vi oplever noget autenticitet. Vi kommer rigtig ind i at se, hvad der er dramaet, som udspiller sig her i det her smukke og farverige land. Derudover så er det samtidig en homage til B-filmen. Der bliver rigtig lagt op til farver og lys, og der bliver danset, og der bliver gjort noget ud af selve showet. Så der er noget at kigge på her i vintermånederne. Jeg kan kun anbefale den på det varmeste. Hvad der her at tale om, det er filmen, der hedder Volando Barrio. Som altid, så giver Stefan Oppenheimer den gerne sine 4 stjerner. Kan have en god filmaften. Mallebrok er død i krigen, filion gong gong, en dingelingeling. Mallebrok er død i krigen i 1864.